Prøv lige at se, hvordan hun flexer den er der. Fiona, gå væk! Camilla, hun har en kæmpe fisk på hendes første fisketur. Er det sjovt, Camilla? Pas på, stangen, den er ved at gå fra hinanden. Sådan der. Så tager jeg nettet. Så filmer du. Fiona, gå væk! Og film mor også. Jamen, jeg bare ved med at køre lige den anden vej. Ja. Bare stille og roligt. Ikke forcere. At det var så besværligt her. Ikke forcere, Camilla. Kom bare ind. Den er sgu større end din, onkel. Præmiefisk. Fanget selv på spinner. Og den er hoppet af. Den er hoppet af spinneren. Så nu skal du til at slå den ihjel. Ja, ja, det gør jeg også. Hvor er gangeren? Victor, synes du ikke, det var sejt? Jo, men jeg vil gange. Ja, vil du det?